vent til hun lige tjekker munden, vent. Nu kan det være, hun gerne vil have mere. Det vil hun gerne. Det er jo godt. Kan lidt mere? Ja. Ej, smager godt, Geo. Ja, hun gør sådan. Ja. Nej, kom. Ej, det var godt. Jeg har selv godt det. Det var flot. Jeg må godt lide. Mhm. Han lidt mere, mor. Ja. Du er så dygtig, skat. Så lige så stille. Hun skal lige tykke munden, men. Jeg kan tykke munden. Skal du ikke lige tykke munden? Jeg skal også tykke munden. Ja. Jeg skal også tykke munden. Ja. Jeg skal også tykke munden. Mhm. Det jeg skal stå deroppe. Ja, man skal sidde nede og så du ikke falder. Sådan. Ja, det var godt. Op og ned, op og ned, op og ned. Så op og ned, op og ned.